Kan du høre sådan en tingende lyd? Ja. Det er bolden. Nå, jeg troede, det var bomben. Ja, det er bomben og bolden. Det er den samme ting. Okay. En rund bombe. Vi har lavet et virtual reality-spil, der er rettet imod blinde og svagsynede. Spillet hedder Hot Potato, og det er udviklet af Johannes Sivskov og hans to medstuderende ved Aalborg Universitet. Det går ud på at finde en bold via lyd, samle den op, og så kaste bolden over til en modstander, som er på en anden banehalvdel, hvorefter de så skal finde den og kaste den tilbage. Det er Mark Sonne, der skal teste spillet. Til dagligt arbejder han på Radio Glad og sådan synshandicappet. Det bliver da sjovt at se. Jeg har hørt meget om VR. Men det var dengang, det var science fiction i byer. Har du fået spillet PlayStation før? Et par 20 år siden. Okay. Jeg håber da også, at jeg får et lille glemt af, hvad det er, at spilleunivers kan. Jeg synes ikke, man kan begrænse virtual reality til den her synssans. Det at være et virtuelt sted er ikke begrænset til, at du kan se det virtuelle sted. Så giver jeg dig lige det her headset på. Det får du sådan hen over hovedet. Sådan der. Sidder det nogenlunde komfortabelt? Yeah. Yeah. Er det, gør det ondt eller noget? Nej. 3, 2, 1. West, north. Der er ikke noget grafik, når spillet kører. Så Mark ser intet, mens han spiller. Altså hvis du går tættere på, så skulle du gerne kunne høre, at den bliver højere lyden. Prøv at bruge joysticket til at bevæge dig fremad. Ja, den lyder som om den ligger sådan lige for fødderne af dig et eller andet sted. Så hvis du prøver sådan at bevæge controlleren rundt, så når vi brærer. Yes, der var den. Det var lidt udfordrende. Og nu tabte du den lige igen, hvis du holder den knap inde. Yes, så prøv at tage og have controlleren op til dine ører. Det fede, det var nok bare at prøve det på egen krop, hvad ja. Det er. I kan bare høre om, hvad det er. Ja, så prøv at tage den op til højre øre og tage den op til venstre øre. Og nu kaster du den afsted. Det kunne jeg da... Ja, så går det meget godt. Det var første gang. Det var første gang, for... Der er et eller andet fokus, som er meget synsfokuseret. Og det synes jeg er værd at udfordre. Godt, så nu venter på modstanderen. Han finder bolden, og så skal han kaste den tilbage til dig. Vi vil gerne prøve at ændre, hvordan mennesker tænker over design af de her nye teknologier. Kan du stadig høre den, eller røg den ind til modstanderen? Den er bag mig. Ja, okay. Hvis vi kan færdiggøre spillet, så kan vi skabe en eller anden platform for, at blinde mennesker kan interagere med hinanden online i en, hvad skal man sige, en meget casual og legende tilgang. Nu ser den game over. Så prøver vi bare lige igen.